Når du køber en plads på min strikkebootcamp inden den 17., så får du et ekstra bonusmateriale med. Nemlig det her lille mini-workshop i at klippe op, strikke kanter og lave knaphuller. Og det er jo altså en ekstra bonusting til dig, der køber inden den 17. september. Her der får du lige en lille smagsprøve på, hvordan lektionen den ser ud. Så det her det er lige en lille brøkdel af det her kompendie. For at være sikker på, at jeg har nok garanteret at hæfte enden med, så vikler jeg lige her 1, 2, 3, 4, 5 gange rundt om min lange finger. Det er på højre hånd. Det er sådan et trick, jeg altid bruger. Og så skal jeg til at strikke masker op. Og fordi jeg jo har strikket en rib her, som jeg skal strikke masker op i også, så starter jeg bare herude i min ribkant. Så langt ude oppe i starten her som muligt. Og det er lige her, jeg har min aflukningskant. Og jeg strikker altså bare maske op her helt ude i kanten gennem en hel maske. Og min strikkefasthed siger, at jeg skal strikke for hver 5 pinde, skal jeg strikke 4 masker op. Så det gør jeg lige. 2, 3 og 4. Sådan der. Så skal jeg strikke den 5. over, så går jeg herned og siger 1, 2, 3 og 4. Sådan der. Skubber jeg dem lige op på pinden her. Så springer jeg den 5. over. Det der, det er min 5. Så siger jeg 1, 2, 3, 4. Prøv at lægge mærke til her, hvordan jeg hele tiden arbejder i en hel maske ad gangen. Jeg springer den 5. maske over, og så har jeg min hele maske her. Jeg er under begge ben. 1, 2, 3, 4. Og så gør jeg mig kæmpe umage for, at jeg hele tiden samler op i den samme maskerække her, så jeg ikke ligger og fiser frem og tilbage her, fordi det vil altså være rigtig tydeligt at se og give sådan en uskarp kant. Se, jeg springer den 5. over. 1, 2, 3 og 4. Sådan der. Springer den 5. over. 1, 2, 3 og 4. Og lad os nu lige sige, at nu her, når jeg skal springe den 5. over, så kommer jeg lige til at rykke herud og komme til at gå ud, og så går jeg over i en halv maske nu her. Prøv at se her, så tager jeg lige 4 op her. Jeg kan hurtigt tage dem ud igen nu. Men jeg vil lige vise dig, hvor tydeligt det faktisk er at se. Prøv at se her. Kan du se? Her. Der er det ligesom sket. Så det er bare, hvis man opdager, at man har gjort den fejl, så er det altså bare en ommer. Også selvom du har strikket 2 pinde. En ommer. Sådan her ser det ud fra vrangsiden. Nu her, hvor jeg har fået sat min knapkant i. Og I kan se, at kanten den ligger sig bare lige så fint om. Man behøver faktisk ikke at gøre noget som helst ved den. Og sådan her ser det så ud fra retsiden af. Så. Det var så let det er at klippe op og strikke en kant på. Men du kan strikke mange andre forskellige typer kanter på. Og i den næste lektion her, der vil jeg lige vise dig, hvordan du gør, når du har strikket den her kant. Og så skulle du have regnet ud, hvad så med knaphullerne i den anden side.